Fuck. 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 Hej så. Jeg hedder Noah. Mit navn er August. Og vi er Napsi. Vi skal lave den her challenge op i Det Gyldne Tårn, hvor vi holder 2 pakker popcorn hver. Og så ser vi så, hvem der har flest popcorn tilbage, når det er, vi kommer ned. Den, der har mindst popcorn tilbage i bæret, skal så spise en chili som straf. Skal vi gøre det? Ja, lad os komme i gang. Jeg er ikke klar. Nej. Åh, det er højt oppe. Jeg tror jeg har cirka 2 popcorn tilbage. Der var meget længere op, end jeg huskede der. Fuck. Jeg fik cirka 2. Jeg tror, det er mig, der vinder. Så skal du spise chili, August. 3, 2, 1. Åh, min munk er sygt nat. Jeg fatter slet ikke, hvor rart det her. Den her mælk, det er det bedste, der nogensinde er sket for mig. Den var virkelig stærk.